What's up, everybody? It's your boy, L. Hey. Jeg fik den her idé fra en fra kostskolen. Så shout out til Thor. Hey, fra kostskolen. Hey. Så. Hvad nu det hedder så? Vi skal have Chubby Body Gems med Snoops. Oh shit. Så. Last foot or do that, I don't give a shit for last. Hvis jeg vil bruge alt det her. Det her skal gå on, for jeg skal bestille noget nyt i dag. Eller i morgen. Chubby bunny, ha! Chubby bunny, now we're waiting a little bit. Og jeg skal på bar i dag. Jeg ser den, i går, da jeg så den her video. Så, men det hedder, det kommer med, hvordan jeg poster den. Jeg er træt, der er klokken også mange. Og min far kommer hjem senere, så hey. Min far kommer hjem fredag, det bliver nice. Jeg skal lave fartstream med det samme. Så snart det lørdag, vi laver fartstream. Chubby bunny. Oh! Chubby bunny. Turn it up again. Jeg har stadig skiver tilbage, hvis jeg begynder at lave dem. Everybody. Jeg har 4 skiver i munden igen. Hvem er nu af fem? Er der tolerance på det her? Oh my god. Det er det ikke godt der, snus.
Kan vi bare lige... Skal vi lade sidde lidt? Okay. Vi lader sidde alle sammen i... Fra... Jeg er dårlig. Jeg er færdig. Fem. Fuck. Det er meget nikotin. Jeg tror, jeg klarer til resten af dagen. Så det var alt, jeg havde for i den her video. Næste snusvideo. Jeg ved ikke, at jeg har lavet et par snusvideoer i streg, ikke? Der er en risiko, at der kommer frode lørdag. Hvilket er sikkert. Der kommer ikke frode lørdag for lørdag. Der kommer en anden video. Jeg ved ikke, det er for en der. Måske den her. Ha! Men sådan er det, hvad er det der? It's been your boy! Take care and peace. Hey.